Jonas Hebo Rasmussen mener, at det at træne og spille sine hjemmekampe på samme underlag har en kæmpe effekt, og spillerne nu har lært at udnytte banens beskaffenhed til egen fordel. Jonas Hebo Rasmussen har endnu ikke tabt på kunstgræsset i Gentofte som hækspiller, og midtbanespillere mener, at de hvide bussede drager stor fordel af at træne og spille kamp på en og samme bane. Vi har en fordel i, og vi træner på den samme bane, som vi spiller kampe på. Samtidig har vi snart spillet på kunst i en god tid, og jeg har været til klubben i et år nu, og jeg har stadig ikke prøvet at tabe på eget græs i anden division, så det er en stor fordel, siger midtbanespilleren til bold.dk. Et kunststofunderlag giver færre tilfældigheder, mener han, og gør det nemmere at indarbejde forskellige mekanismer, især i det offensive spil. Kunststoffet gør, og tilfældighederne bliver mindre, og det kommer mere til at dreje sig om selve spillet på banen. Vi kender underlaget og ved præcis, hvor meget bolden skal have i de forskellige situationer. Bare se på Silkeborg i Superligaen. Det er jo ikke et typisk kunststofhold. Det er helt nyt for dem, men de har vendt sig til, hvordan bolden agerer på underlaget og drager stor nytte af det, afslutter han. Jonas Hebo Rasmussen og Hæk indleder i weekenden foråret i anden division, når VSK Aarhus gæster Gentofte Stadion på lorda.kenneth@bold.dk. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. 5 dages gratis adgang nu.